musik og forskellige ting. Rockværk, det er noget, du kender til, som jeg ved. Ja, er for i Ecuador indianer, eller unge indianer der med uddannelse og sådan nogle ting, har vi blandt andet deltaget arrangement i. Altså med indsamling til at der kan bygge skoler og sådan nogle ting der. Jeg fik sådan en lille sæd her. I har forskellige... Er det noget, I brænder meget for forskellige ting? Jamen altså, det er jo aldrig dårligt at kunne hjælpe andre. Altså, vi har det måske selv så godt, for eksempel med uddannelsessystemet her i Danmark i forhold til i Ecuador, eller hvor det nu måtte være. Og det er da klart, men man tænker vel også på de unge i andre lande. Altså. Godt. I skal spille et nummer til, og hvad hedder det? Det hedder... hvad hedder det? Evil Eye. Og det er altså så Raven. Destruction is slowly passing us by.